Kobbelgården har fået et skærpet tilsyn. Der har været en opfølging på det tilsyn, som der har været, så vi har fået et skærpet tilsyn med nogle påbud. Der er ikke noget nyt i det, men det påbud, som vi har fået, skulle egentlig være på plads her i sommerferien eller sommerperioden, og det har vi simpelthen ikke kunne nå. Et meget stort omdrejningspunkt i de påbud, vi har fået, det går på ledelseskræfter derude. Og den tidligere leder for området er jo stoppet her i foråret, og der har vi simpelthen skulle ud og ansætte en afløser. Og det tager lige lidt tid, og hvis man så lige lægger en sommerferieperiode med ind, så er vi faktisk derhen, så den nye leder først er startet her 1. august. Vi har nogle andre ledere, afdelingsledere derude også på Kobbelgården, både 1 og 3, hvor vi har nogle vakante stillinger, og dem går vi i gang med at rekruttere til nu. Men jeg synes, det var rigtigt, at det er den nye leder, der er med til at sætte det hold, som der skal være derude rent ledelsesmæssigt fremover. Så vi har godt kunne ønske, at tingene gik noget hurtigere, men vi må også erkende, at hvis vi skal have den fornødne kvalitet ind i det, så tager ting som siger lidt længere tid, end man synes er godt nok. Er det fordi, man simpelthen har sparet for meget, eller hvad? Jeg ved ikke, om man har sparet for meget. Altså, Kobbelgården har jo ligget derude i en del år nu efterhånden, og man byggede den jo i sin tid, blandt andet med henblik på, at man skulle trække flest muligt af sine hvad hedder det, udviklingshemmede borgere hjem til Fredericia Kommune, så de ikke skulle bo så langt væk. Jeg tror, det tegner et billede af, at vi måske har for mange forskellige handicappede borgere til at bo derude. Og det gør jo blandt andet også, at det stiller øget krav til, hvordan bygningen er. Den bygning, som der måske, jeg kan ikke huske, var det 11 eller 13, blev opført som det supermoderne sted, botilbud til lige nøjagtigt sådan en slags mennesker, har jo efterfølgende vist sig ikke at være særlig hensigtsmæssigt. Men kan kommunen finansiere 7,5 millioner lige pt. Nu, hvor der skal spares? Det håber jeg meget, at kommunen kan. Vi skal huske, at der er to hovedfokusområder, når vi snakker kommunens budget. Det ene, det er driftsbudgettet, det er det, der betaler lønninger, det er det, der betaler hjemmehjælperne osv. osv. Det er de udgifter, vi har hele tiden for at holde kommunen kørende med det serviceniveau, vi har valgt. En anden del af det kommunale budget, det er vores anlægsbudget. Det er, når vi skal ud og bygge nyt. Skal vi bygge en ny skole, skal vi anlægge en ny vej osv. Det er penge, kan man sige, lidt populært, vi kun kan bruge én gang. Og ombygning af Kobbelgården, det vil være en investering, der kun skal gøres én gang. Det er en anlægsinvestering. Og vores anlægsbudget er ikke på samme måde presset. Det er også presset, men det er ikke presset på samme måde, som vores driftsbudgetter de er. Og for den bygning gjort mere optimal for de mennesker, der bor derude, det er så vigtig en prioritet, at det bliver vi nødt til at få på plads. Der kommer tilsyn hele tiden, men vi skal helst ikke have nogen påbud derude. Vi skal hele tiden have tilsyn derude, og det skal jo hjælpe os til, at vi leverer en pleje af en god faglig kvalitet med livsglæde og livskvalitet osv. Vi kommer aldrig udenom ikke at få påbud. Spørgsmålet er, hvor alvorligt de påbud er. Og jeg tror også, vi skal se det sådan, at mange af de tilsyn, der kommer, det er nogen, der skal hjælpe os med at gøre tingene bedre. Hvis det er sådan, at vi skal have mere fokus på et område frem for et andet, så hjælper de os, så det er hjælp til, hvordan vi kan optimere det, der sker. Så jeg er bestemt ikke modstander af, at vi får tilsyn, og heller ikke af, at vi får påbud, fordi mange af påbudene, det er læringspunkter. Jeg vil bare ikke gerne have nogle skærpede påbud. Jeg vil ikke have, altså, det skal ikke ud i den alvorlige ende. Det skal vi helst stoppe, inden vi når så langt.